Ishøj Kommune måtte igen i år tænke i alternative baner, da frivillige ildsjæle fra det lokale idræts- og foreningsliv skulle hyldes til den årlige pokalfest. Vi kan ikke holde sådan en stor folkefest, som vi gjorde for nogle år siden. Jeg håber, det vender tilbage. Men så har vi besluttet, at dem, der så modtager de forskellige foreningspriser, der tager vi ud, hvor de bor. Forhåbentlig overrasker dem en lille smule, og så uddeler vi prisen og snakker lidt med dem. Det er godt. Det er selvfølgelig ikke det samme som de store virkelig kom sammen, når vi lavede, hvor der var en 200-300 mennesker til stede og spisning bagefter. Men det kan bruges i en nødsituation, og så vender vi forhåbentlig tilbage igen. Corona skal ikke forhindre os i, at vi ikke kan leve de glæde, vi havde. Så derfor har vi lavet den her koncept, og det er vi rigtig glade for, at vi gør det igen i år. Desværre er coronaen ikke væk endnu, men jeg tror, at det bliver sådan en tradition, hvor vi på sigt måske bygger videre på, fordi det giver en helt anden form, end hvad vi plejer. At møde initiativmodtagere der, hvor de er, og mærke rummet, mærke personers glæde og positivitet. Så derfor tror jeg, at vi kommer til at nok også gøre det. Måske ikke lige på samme måde, men at vi bygger lidt videre på den her form, som vi har fundet på sidste år. Vi ringer på. Vi ønsker at hædre dem, der virkelig har gjort noget ekstraordinært, og dem har vi jo mange af i Ishøj. Goddag! Første pris var ungelederprisen, som gik til en særdeles slagkraftig ung kvinde. Sara Åkermann. Ja? Se, vi kommer jo her og vil gerne give dig en pris. Ja. En ungelederpris. For alt det, du går og laver. Ja. Og så faldt vandet på dig, og alle var enige om, at det var dig, der skulle have en pris her i år. Jamen, vi har valgt at indstille Sara, fordi hun gør en formidabel indsats for de unge mennesker, især i den her sjove tid, der nu har været af corona. Ikke? Altså, en ting er, at hun har været presset på sin egen sport og har kunnet træne, fordi hun er eliten, men hun har også samtidig også kunne holde styr på de små med noget hjemmetræning og noget zoomtræning og noget fælles løbetræning rundt omkring i kommunen og sådan noget der. Så ja, hun har ligesom været bindeledet til faktisk hele vores ungdom. Og jeg vil sige, at vi andre har jo ikke den samme tilgang til de digitale medier, som de unge mennesker har. Så derfor er hun en enorm force til de unge mennesker. Du lægger jo en stor indsats i klubben, det ved vi jo. Træner ungdomshold og så videre. Du træner selv og vinder en masse. Ja. Så det er da fantastisk. Og jeg tror, at grunden til, at jeg er blevet indstillet til den her pris, det er jo fordi, at jeg ligger så meget i klubben. Selvom vi er en lille klub, så ja, vi gør bare meget for hinanden. Altså sådan hjælper der, hvor vi kan. Og så om det så, jeg bliver jo ikke, man kan jo sige, vi har ikke fået penge for det. Så det er jo alt, det ligger jo frivilligt i det. Og så er det jo bare, ja, dejligt at blive udnævnt til det og blive værdsat for det, man laver. Nu har coronanedlukningen jo skabt lidt anderledes muligheder for så at mødes. Ja, det har kunnet lade sig gøre i den forstand, at landsholdet de har lavet nogle samlinger i nogle bobler selvfølgelig. Så dem fra Sjælland af, de har været sammen, og så dem fra Jylland har været sammen. Og så har vi trænet der to gange om ugen har det været, men det har været nok til at kunne holde motivationen oppe. I den forstand, at der slet ikke har været noget træning, så bare det med to træninger, det har været ja, nok for os alle sammen. Så kommer vi jo her, at for at hylde dig i den her tid, og give dig en pris i 2021, nemlig ungelederprisen. Så tillykke med det. Tak for det. Så får du lidt forskelligt. Her står dit navn på, og så videre. Tak. Og et blomster. Et diplom og et kort. Tak. Ej, det er jeg virkelig glad for, hvad jeg skal sige. Plan lige nu, det er, at jeg tager afsted til senior EM i Kroatien på søndag. Så det bliver rigtig spændende. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det har jo været lidt uforudsigeligt år, så bare det at kunne komme ud og lave dem, som man rigtig godt kan lide, det bliver rigtig fedt. Men tillykke med det. Tak for det. Det er jo vel meget velfortjent. Ja. Det er ingen tvivl om det. Tak for det. Hold da, hva'?
Fra en glad vinder af Ungelederprisen springer vi videre til overrækkelsen af Initiativprisen. Den gik til nogle personer, som gerne tager det lange, seje træk. Det er nemlig folkene fra Ishøj Roklub, der står bag initiativet Ro for Livet, som henvender sig til demensramte og deres pårørende. Det viser nemlig, at Ishøj Roklub, de har, vores mantra er rummelighed. Og det her projekt, det viser jo også rummelighed og jeres indsats for, at demente kan komme ned og lave fysisk træning, og derved udskyde deres sygdomsforløb. Det er så vigtig del i den her samfund, som vi har i dag. Og det er en stor ting. Det er virkelig en stor ting, I har gjort. Grund til, at jeg som formand indstillede Simon, Esther og Willy til det her, det er jo, at de har løftet, fået gjort muligt at løfte den her opgave. Det har ikke været en nem opgave, fordi der er jo tre grupper, der skal være med til at lave det her. Der er kommunen, der er en idrætsforening, og der er også sundhedsvæsenet. Men det er lykkedes. Og til trods for, at der har været corona i 2020, så har vi fortsat vores aktiviteter. Ikke indendørs, men vi har simpelthen flyttet dem, aktiviteterne, ud som gåture, som sociale arrangementer. Så jeg tænker, at de gør et kæmpe, kæmpe stor indsats for kommunen. Og det mener jo hele udvalget. Så derfor har vi i hele udvalget besluttet os for, at det er jer, der får initiativpriset for det gode arbejde, I har lagt. Det var som sagt Tone og mig, der var på et workshop i Nyborg med en anderledes, eller hvad de gjorde til rospænding og sådan noget, og hvordan de brugte gymnastik ind imellem. Og der hørte vi så også om, at de havde et dementhold, og det lød rigtig spændende, det hun havde fået i gang der. Og da min far havde haft dement, og jeg kender nogen, der har fået det, ikke, så tænkte jeg, det ville være en god idé at aktivere folk på den måde, hvis vi kunne få fat i nogle demente. Ikke? Og så snakkede jeg lidt med Simon og Esther om det, for det er ikke noget, man kan gøre selv. Man skal være nogen om det, for det er krævende, og man skal være om dem og sørge for, at det bliver en succesoplevelse for dem, for de forskellige personer. Ikke? Så jeg sagde, at vi skal være mindst tre, og de var parat til det. Og så gik vi så til bestyrelsen og til Michael. Ikke? Og Michael købte ideen med det samme, og så sagde han, at vi skal have kommunen ind over, for vi skal have fundet nogle folk og sådan noget, og det kan vi ikke selv. Nu startede jo med at sige, at uden Ishøj Kommunen, der ville I ikke kunne det her. Men I skal huske på, at Ishøj Kommune ville heller ikke kunne løfte det her kæmpe store opgave uden jeres hjælp. Og den iver, som Esther, Simon og Willy har lavet for, at det her lykkes, og det skal lykkes på trods af corona, det synes jeg var en prisindstilling værd. I har i samarbejde med Ishøj Kommune fået skabt et tilbud for borgere med demens og deres pårørende. Som rospændingsinstruktør sørger I for en tilpasset træning for de demensramte borgere, samtidig med, at deres pårørende kan mødes og tale med andre ligesindede. Det var lige de rigtige mennesker, der fik snakket sammen om det, så jeg er utroligt glad for, at det lykkedes, men at få aktiveret nogle folk, der kunne se ideen med det. Så det var rigtig lækkert, altså. Så det er sgu en succeshistorie, synes jeg. Med jeres indsats skaber vi et idrætsliv og et fællesskab for alle, uanset udfordringer. Og det er vigtigt. Der var ingen tvivl om fra udvalgets side, at I modtager prisen for årets initiativprisen. Tillykke med det. Tillykke til Esther, Simon og Willy, og vi bliver lidt ved initiativprisen. For i forbindelse med uddelingen af den tredje pris i den særlige afholdelse af årets pokalfest, var der tale om en genganger. I år modtog Mia Valsted så hædren som årets idrætsleder. Goddag. Skal ikke være bange. Jamen, vi er sådan nogle pæne mennesker, ikke så? Men vi vil dengang jo gerne overrække idrætslederprisen til dig. Ja. Fordi det var vi jo så enige om, at det skulle være dig. Ja. Jeg ved godt, du har fået en pris sidste år også, men det var noget helt andet. Ja, det var helt andet. Men det er jo klart, når man nævner håndbold, så kan man jo ikke
undgå at komme ind på dig og alt det, du laver. Ikke? Det er et fantastisk ildsjælarbejde, du laver. Ikke? Mia, hun er ekstremt aktiv i vores forening, og det vil vi gerne prøve at gøre lidt ved. Og så har vi jo denne her pris i Ishøj Kommune, så det forsøgte vi, og hun laver jo stort set alt i vores forening. Hun er med i alt i hvert fald. Hun er jo en del af bestyrelsen. Og så er der jo det, at i bestyrelsen er der jo en masse poster, og der har hun været en del af det. I øjeblikket er hun sekretær. Så sådan en, der har trådt dine barnesko eller håndboldsko, ja, det skulle I klubben, ikke? Og så videre, og prøve alting og hjælpe til med mange områder, var vi ikke så meget i tvivl om. Og så skulle du selvfølgelig have den pris. Ej, jeg er sådan nogle flinke mennesker. Grunden til, at vi også indstiller den, det er jo selvfølgelig, fordi vi har jo fået sådan noget håndbold til handicappede. Og det er vi super stolte af, for at sige det på en pæn måde. Og der er hun en af initiativtagerne, og det gør hun skide godt. Og så elsker hun det. Altså, hun elsker jo sine børn. Hun er jo skolelærer i forvejen, så at sige. Ikke? Men så kom herned og så træne de her par børn. Det er simpelthen vildt. Og så er de glade. Og de er glade, de her børn. Og de er mere glade for dem. Så alle er glade, og det er vi super stolte af. Og derfor vil vi gerne indstille hende til denne her idrætslederpris. Nu får du først et diplom. Ja, jo, tak. Og et lille kort. Ja. Nu gør vi det på den måde. Ja, ja. Så får du den her. Det får du også. Og blomster til sidst. Så stort tillykke. Stort tillykke. Tak for det. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er faktisk jeg er lidt overrasket. Altså, jeg tænker lidt, at det er en holdindsats, vi har gjort os. Og så tror jeg det, fordi jeg har været en del af Ishøj håndbold siden jeg var 4. Så muligvis, jeg håber det på grund af mit engagement og min iver for at være sammen med børn og andre mennesker omkring håndbold. Det har været dødhamrende svært at mødes. Vi har trænet over nettet, eller hvad hedder sådan noget, over Meet, hvor vi har fulgt med inde på de forskellige fitness-sider. Men med de hold, jeg har vi først mødtes i det omfang, vi måtte. Men vi startede op med børnene nu, og har vurderet, eller prioriteret dem først, og så voksne i anden række. Ikke? Så det er egentlig ikke, fordi vi har lavet så meget spændende. Vi har holdt gang i kommunikationen med de unge mennesker, fordi de har savnet os, og vi har savnet dem. Så det har nok været, ja, det har været det. Det har været skidesvært. Det har det. Men nu er vi tilbage, og det er fedt. Vi er i gang med de små udenfor. Vi har jo sådan et specielt hold, eller jeg har et specielt hold, så dem er vi i gang med, og jeg ved, vores ungdoms, vores piger, er i gang udenfor, både på strand og på græs. Og de voksne er kommet i gang også, og det er fedt bare at komme ud og være sammen. Det er det sociale, man har savnet. Det er faktisk ikke så meget sporten, men det der sammen, ja, at være sammen, man har savnet, ikke? Således blev årets tre hovedpriser uddelt, men der er stadig lidt tilbage på lageret, da Ishøj Kommune også gerne vil hylde idrætsudøvere, som trods coronanedlukninger har formået at udmærke sig i deres idrætsgren. Det er ikke så mange, 8-9 stykker, som vi har, og de får de priser, eller de erindringsgaver, dem der har gjort sig fortjent til det. Det er der altså nogen. Ikke så mange, som vi plejer, så får de dem tilsendt, eller vi tager ud og besøger dem, og så får de alligevel noget ud af det. Men vi håber at kunne vende tilbage til det gode gamle allerede til næste år.